Så er vi i gang med endnu et afsnit af Birke og Testrup. Jeg vil lave sådan en delay-effekt. Wow. Jeg har haft nogle crazy dage. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg har haft nogle crazy dage. Jeg har været lidt sådan med følelser ude på kroppen. Og det er det, dagens afsnit skal handle omkring. Det er fandme også trivielt på en eller anden måde, ikke? Det er jo en hverdagsting. Og desværre. En hverdagsting at leve. Ikke? Det er en hverdagsting, at humøret går op og ned. Og jeg har haft nogle dage, hvor jeg har vågnet og tænkt, hold kæft, det er egentlig... det skulle egentlig hårdt at være Simon i de her dage. Så det her afsnit kommer til at handle omkring humøret, og hvordan man ligesom på en eller anden måde kan som menneske omfavne det faktum, at man også gerne må have lov til at være lidt ked af det, og lidt ved siden af sig selv. Ja. Men at det heller ikke skal fylde det hele, ikke? Altså, hvordan kan man gøre det sjovt? Få lidt spas ind i det? Det er godt. I kan godt høre. Det er altså, jeg der er derude der, ikke, der lige følger med. Det startede meget, Simon fortæller omkring, at og jeg smiler, og jeg er jo også okay glad. Det plejer jeg også at være, men jeg synes alligevel, at det er meget godt, at du lige kommer og laver den der. Nogle gange, så kan det også være dejligt og glad. Det er jo det, vi gerne vil på en eller anden måde. Ja. Her. Få lidt spas ind i det. Altså sådan, så det... Der er sgu mange trivielle ting i livet. Ja. Og nogle er trivielle, fordi de er lidt nederen, men noget er også bare sådan lidt meh. Ja. Altså sådan, jamen, det går hverken godt eller dårligt eller noget, men ja. Og humør, det går bare sådan lidt, tror jeg, op og ned på en eller anden måde. Det skal gå op og ned. Så vi skal tale omkring nogle måder, hvorpå man kan blive i bedre humør. Og jeg er jo lidt interesseret i, hvad du har taget med. Jeg ved ikke, hvad du tager med. Det her format er jo, at jeg ved ikke, hvad du tager med, du ved ikke, hvad jeg tager med sådan til bordet, ikke? Ja. Og så holder vi lige 5-7 minutters tilrettelæggelsesmøde over en frokost. Og så går vi ellers herinde og optager vores studie. Ja. Hvor skal vi starte? Altså, jeg kunne jo godt tænke mig, jeg har jo taget en ting med, men det er også en ting, der ikke er her i studiet. Det glæder jeg mig også lidt til, kan jeg sige. Men altså, jeg er jo en basic bitch på en eller anden måde. I sidste episode, undskyld mig, I må lige se episode 1, fordi der er det jo en rich bitch. Er man en rich bitch, der selv skal have sin popcorn fra Tivoli Factory? Det tror jeg nok lige nogen kunne være. Ja. Ikke? Og så nu er du blevet til en basic bitch. Jeg er faktisk lidt en basic bitch, når det kommer til det. Altså, hvis jeg er lidt low, og nogle gange, det er ikke altid fordi, at jeg nødvendigvis er ked af det. Nogle gange kan low for mig også bare være lidt kaotisk. Ja. Og så er jeg sgu basic på den måde, at så kan man spise noget lækkert. Altså, jamen, det er fair. Så da jeg ligesom... hvad har du med der? Vurderet, at der skulle måske noget til, for ligesom at hæve stemningen i dag. Ja. Så gik jeg i skabet, og jeg ved ikke, hvad det er. Altså, så Brain Blaster. Brain Blasters. Hvis du nu lige bliver ved med at tale her, så kan du faktisk tage over til kamera 3 derovre. Så bliver jeg ved med at tale, fordi så sker der det. Det er sådan nogle Brain Blasters, og har det, altså selve navnet, der står der også Brain Blaster? Okay. Jamen, det var 2 forskellige. Det her, det er en såkaldt brain, hvis jeg ellers lige har lyst til, at den gider. Det kommer måske til at ske nu. Der skete noget der. Brain Blaster, det er jo i virkeligheden, altså, har jeg en Brain Blaster ved at vågne op og være lidt ked af det, så kan jeg tage en Brain Blaster. Hvordan fungerer det? Og den er både vegansk og halal. Nå. Den her faktisk fungerer ikke. Det? Altså, okay. Skal vi lige tale omkring, hvordan kan man halalslagte noget vegansk? Okay, det forstår jeg ikke. Det var sådan en salgstræk. Ja, og det er det jo faktisk. Det er jo faktisk noget fis. Nej, men jeg tror faktisk, det... Nej, nu tænker jeg sådan lige over det, fordi så vidt jeg ved, så ting kan være halal, ligesom det kan være kosher. Nå. Så jeg tror måske bare, en grøntsag er halal i sig. Det kan være så. Hvis der er nogen ude i kommentarfeltet, så kan I lige skrive. Men altså, de er faktisk lavet i Pakistan, så jeg kan egentlig godt forstå, hvorfor man lige fortæller, at de er halal. Fordi det er jo noget, man går op i. Nå, enough talk, let's eat. Ja, jeg står lige på det. Ja, undskyld. Altså, var meget... Nå, vi starter med en her. Det er fordi, vi har nemlig sour scale, og den her sour scale 1. Og den her sour scale 3. 2. Nå, ud af 5. Okay, godt. Så jeg tænker... Fuck ham, ikke? Altså, godt nok. 1, det kan vi sgu ikke bruge til noget. Så skal jeg lige åbne. Du må måske lige fortælle lidt om noget, imens jeg åbner. Du har en negle, så du kan åbne den der med en kniv. Som var du en kat? Jeg har også lige lavet mine negle. Nå ja. Kan man se dem? Det kan man, hvis jeg lader være med at sige noget. Så skulle du selv sige. Jeg skal sige hej, negle.
Jeg ved ikke, om den stiller skarpt. Ja, det gik fint. Det var ikke lige et blogger-moment, det der, eller hvad det hedder. Ja. Okay, så første punkt i vores lille 3 måder, du kan få humøret lidt op på, det er at spise noget slik. Og noget surt slik. Hvorfor skal man spise surt slik, når man gerne vil være glad? Det var godt lige vinklet. Jamen, det har jo ikke noget at gøre med det surt. Det var bare noget at gøre med, at når man er low, så tager man det der i skabet. Okay, det var det, og det var det, du fandt. Det er godt. Er du klar? Ja. Bring it. Den er brun. Okay. Man skal jo ikke... Altså, hvis man nu er nede på humør, så skal man jo ikke blive sur over, at man ikke kan få slikket ud af sin slikdåse der. Skal vi prøve at smage? Er vi klar? Og det var på en 3 ud af 5. Altså i surhedsskalaen. Ja. Jeg skal lige først spørge, kan du lide surt slik? Ja, det kan jeg godt. Jeg spiser ikke så meget af det, men jeg kan godt lide lidt af det. Lad os prøve. Hård. Okay. Okay. Er du skuffet? Okay. Jeg skal Okay, jeg starter skuffet. Jeg er godt nok sur nu. Kan du huske, at jeg plejer at få tår i øjnene? Ja, det er det, der sker nu. Jeg troede, det var, fordi jeg skulle grine. Det er meget skægt, fordi det, der sker, ikke? Det er så surt, at jeg trækker på smilebåndet, kan man sige. Så jeg går sådan helt rundt nu her resten af dagen, og bare ikke rigtig lige kan... Ej, det går helt op i kæberne her. Var det 3 ud af 5? Om 5, der tror jeg, det er som at få et los i løgne. Er det, ja, også som kidnum var. Ja. Hold da op. Wow. Din var cola, eller hvad? Ja, der er også forskellige smage, om bare. Jeg ved ikke, hvad min smagte af. Altså, så langt var jeg ikke til at kunne vurdere. Cola, lemon, apple, blueberry og strawberry. Spændende. Min var rød, så det må være strawberry. Okay, jeg tager en til lige om lidt. Skal vi lige give en vurdering? Nå ja. Altså, på humørskalaet? Nå ja, og mit humør er blevet bedre ved at spise. Altså, jeg fik jo... Et los i løg. Ej, et halvt los i løgne. Et halvt los. 3 ud af 5. Jamen, jeg synes, at det kan noget. Altså, det ved jeg ikke, jeg er trøstespis. Kan man kalde det her trøstespis? Det kan man ikke. Det er mere sådan en snakke. Men i princippet, hvis man ligesom snakker omkring mad og humør, så er der jo en del, der trøstespiser. Og jeg skal fandme hjem og have en god pizza i aften. Nej, sådan skal det ikke være. Men jeg mener bare, jeg er jo sådan en, der egentlig ikke rigtig har noget slik i skabet. Ja. Faktisk. Jeg køber kun slik ind til lejlighed, og så spiser jeg det, og så skal det helst være væk igen, når jeg spiser det. Så jeg vil nok... det er også mærkeligt, hvis det går væk noget. Ja, det ville det. Men jeg er for eksempel ikke sådan en, der køber her meget ind, der så fylder mit skab og sørger for, at der altid er noget i skabet og sådan noget. Ikke? Så jeg vil nok ikke have den mulighed at pille noget ned fra skabet. Skal vi have en til? Vil du prøve den gule? Ja. Jeg vil nok ikke have muligheden for at gøre ligesom dig. Nej. Men det er stadig sikkert en rigtig fin ting. Og det virker. Jeg synes at det blev... Men jeg skal virkelig også vælge noget slik, der så ikke... Altså, der er ekstraordinært ulækkert. Jeg tror faktisk, styrken i det her er, at det faktisk ikke er noget... Det ikke er lækkert. Mm. Det er sådan... Der var den igen. Åh! Er den værre? Ja. Satan. Nej, fy for satan. Og det er kun 3, jeg forstår det slet ikke. Okay. Wow. Hvilken farve fik du? Også gul? Ej, det var det cola. Nå, igen? Okay, den røde er slet ikke slem i forhold til det her. Nå, du fik den røde før? Ja, den røde, det er nitter. Nå, vi skulle have prøvet de samme farver, så vi fik den samme oplevelse. Jeg troede ikke, der var forskel. Okay. Der er lidt chili-klaus over det her. Ja, det går lidt chili-klaus. Men den er vi her. Den anden, den var kun på 1'eren, ikke? Så den har du bare smidt ud. Den skal vi slet ikke prøve. Den der, det synes jeg næsten er ligegyldigt. Det er jo bare lækkert, så. Ja, det er sådan lidt. Nå, men det var step 1. Det er fint. Det kan være, at vi kan tage en lidt senere igen. Eller step 1. Jeg tror ikke, man skal sådan... Punkt nummer 1. Ja. Hvad, så har du jo bragt noget med på banen. Jeg har bragt noget på banen. Jeg har ikke bragt noget med. Jeg har bragt noget med på banen. Og det kræver faktisk et telefonopkald. Hvad har du i din gigantiske store termokop egentlig? Hvorfor er den så stor? Der er meget ja, der er meget i, men hvordan... Nå. Og det overraskede mig bare. Jeg havde faktisk ikke lagt mærke til den før nu. Hvordan kunne jeg har slet ikke set? Ja, det er jo ikke engang, fordi den er sådan kammer eller noget. Jamen, det er bare vand. Nå. Ja. Kunne du ikke bare have taget et glas med? Jeg er ikke så god til at drikke et glas. Nå. Det er sådan. Nå, det er også smart. Så spiller jeg over det. Nå, jeg har taget noget med, som jeg ikke har taget med. Det kræver bare høretelefoner på.
Og det er nu, Vi har altså, snydt lidt, Birka, så de vil lå klar. de lå klar, men det var mig, der havde lagt dem Kan jeg klar. godt høre dig, hvis jeg tager dem på? Ja, Birka ved stadig ikke, hvad det er, vi skal. Det kræver en telefon. Det er ikke et godt look, det her, vel? Det er bare et look. Nu kører vi lige på den midterste nu her. Et look behøver jo heller ikke være godt, kan man sige. Et look behøver ikke være godt. Nej, det er der jo ikke nogen, der nogensinde. Hvad tror vi, der skal ske her? Skal vi ikke bare prøve? Jo. Hej så. Goddag. Hej, mor. Hej. Hej. Ej, nu er du lige med i mig og Birkas lille program her. Ja. Og vi taler omkring... Går jeg godt igennem? Du går godt igennem, ja. Jeg kan det også godt det. høre dig. Halløj. Okay, super. Ja. Kære mor, altså, vi taler omkring det her med, altså mig og Birka taler omkring det her med, at humør, du ved, det er jo en svær størrelse. Det kan være, at man kan være vågen op og have godt humør og dårligt humør. Ens humør kan også ændre sig igennem dagen og alle de her ting. Og vi er jo nu nået til et punkt her i vores lille optagelse, hvor jeg godt kunne tænke mig at få dit input som menneske, og for den sags skyld også som mor, i forhold til, hvordan, hvis nu du måske render rundt og er lidt nede på humøret, eller måske du har en søn, der kunne finde på at skrive en sms omkring, og han har haft en lidt svær uge på humøret. Hvad er så nogle af dine gode råd til det? Og få et bedre humør, eller lignende. Kan du komme med lidt guldkorn? Ja, det kan godt være. Det ved jeg. Jeg kan i hvert fald sige, hvad der sådan, har hjulpet mig. Men jeg vil nok dele det lidt i store ting, der sker, og som almindelige hverdagsting måske, man bokser med. Jeg har brugt musikken meget. Det er nøglen ved de store ting for mig. Da jeg var 12 år eller sådan noget, var jeg dybt ulykkelig forelsket. Jeg har altid sunget meget og var god til det. Det var både opera og almindelige sanger og sådan noget. Men det har jeg virkelig... Altså jeg tror, jeg har sunget alle de tårpladser, der overhovedet eksisterer. Ja. Dengang i en tidlig alder. Ikke? Jeg fik engang et råd om at skrige ind i en pude. Jeg har brugt det én gang, og jeg må sige, at jeg var forbavset over, at det kan gøre det, fordi for mig, der handler det meget om at få noget ud. Altså, at det skal ud, det skal ikke det skal blive derinde. Så man må gerne reagere, man skal reagere. Ja. Og det er sådan noget, musikken kan få mig. Altså, jeg kan høre et nummer, og så kan jeg bare blive ud helt spontant. Altså, fordi jeg synes, det er et godt nummer, det trykker på nogle knapper hos mig, et eller andet. Men der er også meget glæde i musik. Det er jo ikke kun det dårlige, jeg bruger det til, men jeg har brugt det meget. Jeg kan huske, at her da jeg arbejdede, var jeg meget tæt på stress en overgang, og der alle mulige alarmklokker havde bimlet og bamlet længe. Og så en dag, jeg var på vej på arbejde, så hører jeg den her sang, jeg tror, du kender den garanteret. Morgen er der en dag, eller Stene, de der Andreas unge nye. Ja, den hørte jeg på vej på arbejde. Og jeg brød fuldstændig sammen. Altså, jeg må ind til siden og bare sidde og stortude. Den ramte bare nogle af de der knapper hos mig. Og det var godt at få det ud. Altså, det var godt. Det var det. Da jeg så kom på arbejde, så var jeg helt anderledes, end da jeg havde taget hjemmefra. Ja. Så på den måde kan jeg noget med de store ting og sådan noget, ikke? Ja. Hvad med, mor? Hvad med de små ting? Du vågner op, og det regner, og hundene gider ikke at gå, og altså og du er sådan lidt, altså også hvis vi tænker på de sådan små de små ting. Hvad kan du så laver du din kaffe lidt ekstra stærk, eller? Altså, jeg har altid brugt min have meget, privilegeret at have sådan en. Jeg kunne godt finde på at sidde og luge ukrudt i 3 timer. Ja. Og tænke på alting og ingenting. Og det er meget sådan de almindelige dagligdags ting, hvor man bare bearbejder stille og roligt med sig selv, mens man hiver ukrudt op. Altså, jeg tror, det i mange sammenhæng gælder det om at finde noget, man er glad for at gøre, og man finder ro ved at gøre, og så, fordi så kommer tankerne. Ja.
så kommer de lige så stille, og man kan sidde der og bearbejde dem, og hvis også bare jeg havde sagt det til min chef i går, eller sådan noget, men sådan er det. Altså, ja. Så hvis jeg havde haft en dejlig, eller en dårlig dag på arbejde, eksempel, så har jeg altid brugt, jeg har jo haft hunde hele mit liv, altså den gåtur med de hunde, når jeg kom hjem, der fik jeg jo bearbejdet alt fra dagen. Alle de dumme ting og de gode ting, men jeg fik holdt tale for min chef, som jeg aldrig ville have holdt i virkeligheden, fordi jeg ikke turde. Og du ved, man får bearbejdet tingene, så det ikke hober sig op. Ja. Fordi når jeg så kom hjem fra gåturen, så var jeg klar til at hente dig, du ved, og så var alt godt. Også fordi jeg er jo alene, og jeg har nogen at dele det med rigtigt. Jeg har også talt meget med mine hunde gennem årene. Altså, bare som om, altså, ikke at jeg behandler dem som mennesker, men bare tale højt, fordi jeg tror også meget går på, at man skal sige noget højt. Ja. Altså, man skal ikke have det inde i sit hoved, alting, fordi det hober sig. Men for mig der er det noget med at få det ud, om det er ved at synge, eller danse, eller gå tur, eller lue, eller snakke med hundene, eller sige ham genboende. Altså, hvis han siger det en gang til Samson, så siger jeg altså noget tilbage. Helt sikkert. Ja. Altså. Ja. For bare lige at sige det højt, ikke også? Altså, og det er jo nogle sjove situationer, der opstår, ikke? Fordi de glor jo på en, som om man er åndssvag. Hvad har jeg gjort? Skal jeg have en rødvide nu, eller hvad? Og så får de sikkert det, når du så har talt med dem i 2 minutter, så får de en god. Tak for det, snak. Det må ikke blive inde i hovedet alt sammen, for til sidst så har du så meget derinde, at du er lige ved at eksplodere. Ja. Og så skal der altså kun at du hælder forkert. Jeg er da engang kommet til at hælde kaffen i mælken, i stedet for mælken i kaffen. Eller så der skal der bare sådan en lille ting til, så pum, så eksploderer det hele. Okay, jeg vil gerne, altså, det ved jeg ikke, hvordan det fungerede i praksis, men det kan vores lyttere og seere måske bare... Jeg ved ikke, om det er du bare sådan en åndssvag ting, man gør nogle gange, hvor man så tænker, og så falder verden sammen, ikke? Ja, og det er en sjov lille sidehistorie. Mor, tusind tak, fordi du ville være med her igennem. Det var vildt dejligt. Vi ses jo i løbet af weekenden. Jamen, det gør vi. Det er godt. Og du siger bare anytime, så er jeg der. Tak. Det ved du. Hvor er du sød. Vi ses. Det er godt. Ja. Hej. Så må jeg gerne tage dem her igen. Så må du godt til de der af. Altså, hold da op. Guldkorn. Ja, altså, guldkorn. Det okay. Ja. Jeg tror faktisk, det bedste trick her, det er ikke det er bare at ringe til sin mor. Ja. Jeg tror, vi har én måde. Ja. Nu, altså, men det er også det med at snakke med mennesker, faktisk. Ja. Ikke? Og jeg kan godt lide den der med at råbe ind i puden, faktisk. Altså, det er så... Nej, det har jeg gjort, men det har... Altså, nu er jeg jo ikke sådan... Jeg er jo ikke sådan frustreret af hvad. Det er jo ikke det type humør er, men så vil en pude måske virke, ikke? Ja. Men det der med at italesætte, der med at tale med nogen, og det kan egentlig også være sin hund. Ligesom, altså, jeg ved ikke, du har en hund dernede. Jeg skulle også sige, jeg plejer jo at kalde det pelsterapi. Pelsterapi? Vil du lige demonstrere, hvordan pelsterapi fungerer i praksis? Okay. Er det den der? Jeg kan ikke gemme hende. Vi forestiller os bare lige, at man har en lortedag. Altså min morgen stod på, at jeg havde lidt travlt, da jeg skulle ud af døren. Og der var sgu lidt nogle ting, der bøvlede. Bare sådan helt almindelig hverdagsting, som bøvlede. Men I kender jo den der, hvor man løber tør for toiletpapir, eller altså sådan noget irriterende, ikke? Og så smadrede jeg en tallerken, som jeg lige skulle... Og jeg ved ikke engang helt, hvordan det skete, fordi jeg har ikke rørt ved den der tallerken lige pludselig. Jeg tror, jeg tog noget andet i opvaskemaskinen, og så fløj den der så ud. Så fløj den ned. Men altså, sådan forestiller jeg sådan den der, sådan lidt... Ja, så skal jeg køre, så skal bilen tankes. Og, altså, ja. Og man kan jo egentlig kun blive lidt irriteret på sig selv. Tog du så hunden op? Brugte men så prøv at se det her. Ja. Altså, hold da op. Altså, det kan man... Man kan jo ikke være sur. Ja, det er jo lidt svært med en Grand Noir, ikke? Men, man kan jo ikke tage den op. Hun sad ved siden af mig i bilen. Okay. Men hun sad bare så sød ud. Ja. Altså, og så kan man lige sådan... Okay. Cuteness overload. Ikke så cute, da hun brækkede sig tidligere. Under frokost. Nå, det kan noget. Det er faktisk... Det er okay. Jo, fordi det er jo også lidt sjovt. Jeg synes jo, det var ret skægt.
Altså, det var ikke sjovt, hun brækker sig, men det var sådan lidt, se det, hun brækker sig. Det var sådan nogle sjove bevægelser. Og så smilte jeg jo også lidt, ikke? Ja. Så. Der er jo ikke nogen, der sådan ser godt ud, når de brækker sig, vel? Ej, det har jeg faktisk aldrig oplevet. Men det kan jo godt se sjovt ud, kan man sige. Ja. Så der, hun er jo bare, hun ved jo ikke, altså. Nej, hun aner ikke, hvad noget som helst, faktisk. Hun sidder også bare der. Der kan man sove. Men vi kan jo lige så godt bare strege det sidste, og vi kan i talesætte det sidste. Det er jo ikke et råd, vi er jo ikke sådan et panel, der udgiver råd. Vi fortæller. Nå. Hvad var den sidste ting? Man kan sige, er der overhovedet en sidste ting? Jamen, jeg synes, vi har været inde over, altså... hold op. Nå, altså, vi har jo trøstespist, eller sådan, eller med noget fjollet. Noget fjollet, ja. Noget, der overrasker en sådan, på den måde. Så er vi ude i, at din skønne mor har fortalt os, at musik... Ja. Det synes jeg virkelig var... Det kunne jeg godt høre, at det fylder meget. Ja, det gør det følt også hos mig. Og det ved jeg jo også, at det er jo også en ting, du kan bruge. Ja, jeg spiller klaver hjemme i lejligheden, når jeg føler for det. Jeg skulle sige, at jeg gør det også selv for mig. Det er bare i bilen, at jeg sætter høj musik på, og så sidder jeg bare og synger med. Eller sådan. Ja. Og så den sidste, tror jeg bare... Altså, ja, vi havde lige noget pelsterapi, ikke? Men også bare ringe til sin mor. Altså, jeg tror faktisk, den sådan opsummerer næsten det hele, at... Det kan jeg ikke rigtig føle. Jeg tror ikke, jeg kan komme på nogensinde, hvor det har været en dårlig ting. Der er andre situationer, hvor man skal lade være med at ringe til sin mor. Hvis man gerne vil købe et eller andet nyt, og man sådan lige har brug for en eller anden, der bekræfter, at det er en god idé, og så er man bare sådan, har du ikke også lidt bare... her på det sidste, synes jeg nu godt nok, og det er jo også snart jul, og du skal lige... Ja, men det runder det jo meget pænt af i virkeligheden. Ja. Det gør det. Er du mere glad nu? Ja, altså jeg synes i hvert fald, at det er jo også bare rart at være her, og ligesom også, nej, jeg skal ikke. Så skulle det lige være den blå. Du har ikke prøvet den blå, jeg har heller ikke prøvet den gule. Okay. Så slutter vi af med sådan en. Skål. Jeg kan ikke. Jeg kan godt. Okay. Skål. Puha, vent lidt. Blueberry. Ej, men det er sådan en syntetisk knald, det her. Har du nogensinde hørt om et syntetisk knald, egentlig? Nå? Det er det her. Det er helt nyt. Jeg ser altså, at vi skulle få det også i løgn, ikke? Ja. Ej, så skulle du op på skala 5, tror jeg. Det kan vi prøve en anden dag. I en anden episode. Den gule er fin. Puha, jeg kunne ikke lide den. Den gule er fin, ja. Der er ikke noget. Det er bare slik. Vi ses derude. Peace out.